Den er lavet, som skal forestille, at min kunst det strider i alle retninger. Jeg hedder Flemming Sørensen og er kunstner og bor i Tjæreborg. Det er svært at stå på mål for alverdens ting af titlen på den her billede. Og så er det lige med, hvad for en farve det er oppe i tiden nu. Altså, og det er nok den gule farve her. Jeg har altid været interesseret i noget nyt, altså at skabe noget, altså være kreativ. Det er altid hele mit landmandsliv også. Jeg vil gerne stå og reparere nogle maskiner og bygge en stald derhjemme og sådan forskellige samme ting. Det vil jeg noget nyt, det vil jeg gerne jo. Jeg vil gerne stå ved et drejebænk, men jeg skulle jo også være landmand, og det gik jo. Man er økonomi var ikke for godt, for jeg havde for lidt jord. Og så da jeg kom op og som altså lave noget for mig kunst som altså som landmand dengang, det kunne jeg udfolde for mig, fordi så ville de andre, de ville jo grine af mig. Det passede ind som landmand, altså at være med sådan noget pjat. Altså der skulle man ikke lave sådan noget. Altså det holdt der lidt af afstand. For det siden af en landmand, så har jeg fundet ud af, at vi skal passe på af natur. Det kan ikke bare at sprøjte og ødelægge det. Altså vi skal passe på. Og så derfor der har en afdeling her med biodiversitet. Så jeg er med til at sprøjte og forurene og gøde det alt for meget. Men det fandt jeg ud af, at det var så godt. Så begyndte jeg at spekulere over, at det var der i hvert fald noget skidt. Og så er der nogle tanker i gang med, at så graver der en sø derhjemme og planter en hel masse træer. Så har jeg da gjort lidt for det i hvert fald. Klima og CO2-udledning og alt det der. Og det her er sådan, denne velfærdsplanke skal ligge vandret, luksus og misbrug. Altså den skulle ligge vandret der, så var det som det skal være i klima. Og her er jo der store grader, der, hvor det er for højt, altså af klima. Her, det vil han op, og så viser årstal her. Vi er inde i det 29. århundrede her allerede, og der viste den 1,5 grad. Jeg tror, der er den lidt højere nu, og det er et par år siden, jeg har malet den her. Og det viser jo, at det er vand, at mennesker de holder ved her, fordi de skal jo drukne i alt det vand. Der kommer en masse vand, og så har vi her, det er jo så ild, skovbrænde, og det brænder jo. Og her har vi biodiversitet, naturen. Altså, det er dem ting, at forklare man her. Men den skal lige lidt mere til, altså når den vipper her, det er grader herovre, og herovre er der årstal. Vi skulle lave mere med fred og fordrag med hinanden, og passe over klima. Fordi der er ingen fremtid, hvis vi passer over den jordklode. Det er vores hjem. Det er en betingelse. Det vil jeg ønske, vi kunne, men det er jo nok en stor ønske at have. Jeg bare har lov til at have mig ytre mig. Min ytringsfrihed, den vil jeg have lov til, og den vil jeg holde i hævd. Og det kan jeg ikke få lov til, hvis jeg snakker. Men når jeg laver det med kunst, så er det jo.
Det er en kunstværk, jeg havde med i 2007, tror jeg det var, på den frie København. Og den viser sådan lidt om klima rundt, og det er charterfly, de flyver med sygdom og SARS og alt muligt. Den her den 13. fugl er gul, og den er her den gule fugl. Og der har så lavet, at den hvide tråd, og det er renhed rundt om, og den grønne, det er naturen. Men så har vi en skorsten her, en original skorsten fra et sommerhus, som den leder CO2 skidt ud, og der står så, vil du bøje dig for fremtiden, så kig i skorstenen her, og hvem ser du? Så vil jeg have, at mennesker, der ser, de skal gå ned og kigge ind, så er der en spejl, så kan de se sig selv. Og det vil sige, at vi skal alle sammen være med til at redde naturen og klimaet. Det er det, jeg mente med det her. Det kan, hvor vi står bare passive. Og så står der så her, skal vi sammen fjerne den varme røde tråd, og det er den har flettet ind i her, i en replik rundt her, og så går ned til Sydpolen. Der var hul i for mange år siden i ozonlag på Sydpolen. Derfor har jeg lavet den måde her. Og så er der masser budskaber her, der står rundt. Jul herinde midt i. Det skal forestille en barn, der bliver født her. Og så leger det er rød og blå farver, det er både dreng og pige. De render og leger der og cykler, bliver ældre, bliver forlovet. Og så kommer vi herom, så får de barn og bil og alt muligt, og sætter sig nok lidt hårdt i gæld. Så det bliver en trædemølle for dem, men så kommer de længere op i alt, og så kommer de over kroner og øre, og så bliver de 80 år til lykke, og så er det færdigt her. Så er det liv færdigt. Men det er så, hvad jeg håber, det er en lykkelig liv, jo. Og samtidig så kører den her lille samtidig med forureningen, der er den her lille isbjørn, den står ude, og den er drevet ud over is, en lille isflage, og dens mor står hernede, og de er jo lidt bekymret. Men hvis den isflage, den smelter, helt som det nok gør en gang, så drukner den, så går det ud, og isbjørnen, den drukner jo, den går til grunden. Men det her, det er jordklode, og så har vi en kanariefugl heroppe, og det vil sige, at hvis jeg tager og klipper den herover, ligesom i natur, den hænger i her i installation, den falder ned, så vender kanariefuglen, den vender rundt og med hovedet nedad, og som det så viser, at nu er det færdigt, de hele. Altså, jeg har sammen fundet ud af, at jeg med liv interesserer mig meget for mennesker. Det kommer til udtryk i mine malerier. Altså, og selvfølgelig er der meget af mig selv i malerier. Det kan en anden kunstner og en maler, det kan simpelthen det kan jeg undgå. Men det er jo alt dem indtryk, jeg får omkring for fjernsyn og medier. Altså. Det er en verden i usikkerhed og krig, og der har jeg lavet en maleri for en snes år siden her. Altså den 21. århundrede en fremmedlegeme, og Fredstue, den flyver der. Jeg har sådan en indstilling om, at det går af Pommern til, når vi kommer i det 21. århundrede med krig og alt muligt. Mennesker, det kan styre, og det vidste jeg jo, de kan af. For der kan vi så se her, at der har 3 gynger her. Det er Rusland og USA og Kina. De gynger, som det passer dem, og er lysregulering for dem, er fornuftig her i verdens lysregulering. De er gavn i udu, og det er bare, de har grønt lys alle 3, for de kan gøre lige, hvad det passer dem. Og de små, de står i vejen, dem gynger de bare om. De falder ned, for eksempel EU og alle mulige andre små lande her i verden. De får en spark, og så gør de, som det passer dem. Her er en vej ud til Grønland, Arktis. Der er jo så ikke krig, men det forestiller mig, at det kunne blive rigtig farligt. Derfor har jeg sat den her dødningehur. For i 2032, omkring om 10 år, der skal de jo til at
kæmpe om at grænse op ved Nordpolen, der Rusland og Grønland og Canada, USA, hvad det er, alle dem lande der, det skal de selv, det er ikke noget FN, de gør det skal de selv kæmpe om, så der bliver nok spektakel. Der er mange kunstnere, de prøver op, de har jo reklamer, de forstår, at de prøver op, de tjener mange penge med det samme. Og så er der egentlig sådan nogle originaler, som vi kan komme frem med, men altså, det er mit problem, hvem det skal have. Altså, jeg vil gerne have noget, jeg kan så give væk, som jeg gjorde dengang jeg blev syg, men hvor bliver det så til? Bliver så meget løv, eller bliver smidt væk, eller bare solgt for en lille skældning for at have en glad aften? Det er jo ikke min mening med det. Altså, det skulle gerne være noget, som vel ligesom passer over og er ved i mere ånd.